Hej. Hyggeligt at møde dig endelig. Hvad så? Ikke så meget. De damer. Hvem er det af jer? Det er... Rem. Rem. Ja. Og det er Gino. Gino. Ja. Og fortæl lige, hvem er hvem, og hvad er I, og hvordan og hvorledes? Ja. Jeg er kandidat. Ja. Stiller op til borgerrepræsentationen i København. Ja. Rem er min frivillige. Ja. Hun er min shababsinde. Din shababinde. Ja. Hun er din Jacqueline. Det er hende, der ved af håndlanger over for alle andre. Ja, lige præcis. Hello dig, hvis du ikke stemmer på hende, vi er færdige og sådan noget. Nej, jeg mødte Rem. Gennem Instagram, hun skrev til mig, må jeg ikke hjælpe dig? Jeg kan se, du er stresset. Skal er det rigtigt? Jeg til? Hvor er du grineren? Jeg kan se, du er stresset. Der skal meget til at se det igennem Instagram. Ja, jeg skrev, altså, ja, det var ikke decideret, det jeg skrev. Nej, men det var skrev, det, der stod. Sådan, jeg er medicinstuderende, jeg går på 6. semester, og jeg afslutter lige om lidt min bachelor. Hold nu op. Ja, og så var jeg sådan, jeg elsker min studie, men jeg vil også gerne lave noget andet end bare, det har jeg altid sagt, jeg vil gerne lave noget andet end medicin, det er ikke det, jeg kun vil i livet. Du har andre mål og sådan noget. Præcis. Så prøv at fortælle mig, hvad hedder du, hvor gammel er du, og hvor er din oprindelse fra, fordi Gino, ikke? Gino, ja. Gino. Det er jo ikke et dansk navn. Nej. Jeg er kurder fra Iran. Ja. Taler du så fars? Bale. Bale. Okay. Det betyder ja. Okay. Ja, det betyder ja. Javel. Javel. Det er sådan. Det er meget høfligt. Ja. Og vi flygtede fra præstestyret til Tyrkiet. Ja. Og så havde vi egentlig regnet med at være der. Men så fandt vi ud af, at vi også var flygtninge der. Nå, okay. Eller vi skulle flygte fra noget der. Så vi blev accepteret som kvoteflygtning og kom til Danmark i... 3 eller 2, det kan jeg ikke lige helt huske. Ja, for du har ikke været her så mange, altså sådan... 18-19 år, ikke? Ja. Ja. Jeg har altid som barn sagt, at jeg vil gøre noget, da jeg var barn. Så sagde jeg, min mor spurgte, hvad vil du være? Og så havde håbet hun på, at jeg ville sige medicin eller læge, eller du ved, advokat eller et eller andet. Men så, så svarede jeg altid, at jeg vil gøre noget for de børn, der har det lige så skidt som os. Ja. Og... jamen, så siden har jeg jo sådan beskæftiget mig med det og blandet mig i debatten. Jeg har været rigtig træt af, at der er så mange politikere, der taler om, hvordan jeg har det, og hvem jeg er, og definerer mig som person. Og den diskurs, der bliver lavet om minoritetsdanskere, uanset om man har statsborgerskab eller ej, det har jeg jo ikke. Er du ikke? Nå, nej, du er ikke dansk statsborger, nej. Det er rigtigt. Og der føler jeg sådan, at der har jeg en stemme. Ja. Altså, vi mangler en stemme for de mennesker, der gør det godt, og det er jo flertallet. Altså, det er vitterligt flertallet. Så den der lille 1% udgør bare hele debatten. Ja. Og det er jeg pisse træt af. Og jeg har altid blandet mig, jeg har altid været oprørsk, jeg har fået det fra mine forældre. Du kender det nok selv også fra dine forældre, ikke? Og jeg tror, det er sådan en iranergen eller sådan noget. Jeg valgte faktisk at ringe til Radikal Venstre og spørge, om de ikke kunne bruge en. Og det gjorde jeg, og jeg kom ind og har været under vingerne af Radikal Venstre siden. Men jeg har ligesom ikke fået det hele med, så nu stiller jeg op, fordi jeg synes ikke, der er repræsentation i Københavns byråd. Hverken som minoritet eller kvinde. Nej. Og det vil jeg gerne slå et slag Hvem for. Hvem er det, du sådan inden for Radikale? Er der nogen bestemte, hvor at du tænker, når man... Det her, det er nogle stemmer, der skal, altså, som sidder inde på borgen. Fordi der sidder jo nogle få kvinder og mænd i dansk politik i dag, ikke? Som jo har en anden minoritet, eller har en anden baggrund ja. End danske. Jo, Sofie har virkelig været en stemme for mig. Mm. Sofie Carsten Nielsen, vores formand. Men siden 19 er det jo Samira, ikke? Ja. Hun finder sig ikke i noget, og hun er virkelig dygtig til at tage nogle sager op, som jeg jo også brænder for sådan noget med, som at uddannelse skal tælle med som beskæftigelseskrav for opnåelse af statsborgerskab og permanent opholdstilladelse. Og hvor gammel Jeg er 29. Er du det? Ja. Er du gift? Nej, mand. Har du børn? Nej. Er du fraskilt? Nej. Har du en kæreste? Nej. What the hell? Hvad laver du? Men jeg drømmer om noget større end det. Du vil bare gerne være syltet, så? Torchide. Hvorfor gider man det der? Altså, helt ærligt. Fordi i sidste ende, så lyver I alle sammen. Ja, altså, det gør jeg ikke. Ja. Jeg synes jo, det ville være rart på et tidspunkt at få nogle politikere, der bare taler lige ud af posen. Men det gør jeg. Ja, men ved du hvad, det starter alle med at sige.
grunden til, at jeg stiller op til kommunalvalget, det er jo, fordi jeg ser de her stakkels drenge med minoritetsbaggrund blive stoppet af politiet uden grund. Mm. Altså, hvad fanden laver I med vores børn? De laver ingenting. De står bare og er en del af fællesskabet. For eksempel til kulturnat kommer jeg ud og er mega glad, og så kan jeg bare se, at politiet står ved nogle unge drenge under 18 år, ikke? Og jeg kan ikke lade være, vel? Så jeg går hen, og så holder jeg øje. Mm. Og lige så snart jeg kommer derover, og han kan se på mit mærke, okay, hende der, hun er kandidat eller sådan noget. Mm. Så siger de, I må have en god aften, og I skal ikke være så bekymrede og sådan nogle ting. Det er bare noget, vi skal. Og så snakker jeg med de her drenge, hvor tit de møder det her, og hvor meget de bliver stoppet. Så siger de bare, det er normalt, har vi, siger de så. Så siger jeg, hvad er normalt? Men at vi bliver stoppet af politiet, de skal lige tjekke os. Ved du, hvad de sagde til mig, når vi går i byen? Det var 45 unge drenge fra Lundtoftegade. Der siger til mig, når vi går i byen, og der var også piger, når vi går i byen, så smækker de døren, fordi så har vi ikke, så har vi ikke det rigtige tøj på, selvom de har bare Gucci-Mucci'et den og Mui-Mui'et den, ikke? Så er det stadigvæk ikke godt nok. Så er det stadigvæk ikke godt nok. Og ved du hvad? Og det kan jeg godt blive provokeret af. I 20 år, jeg har været her, så har de sagt, ja, men de er ikke en del af det danske, den danske kultur. Hvad fanden er den danske kultur? Vi går ind og drikker os i hegnet, og det vil de gerne være med til. Og så siger I nej ved døren. Det skal vi sanktionere her i København. Mm. Det er jo blandt andet det, jeg går til valg på. Det der med at diskriminere på baggrund af etnicitet. Og det er jo så tydeligt, når man går i byen. Så det, du i virkeligheden gerne vil have, det er, at ungdommen drikker sig i hegnet og går i byen? Hvis de har lyst. Så skal de da gøre det. Hvorfor skal jeg blande mig i det? Hvis de ikke har lyst, så skal de også lade være. Jeg har været på diskotek, hvor jeg havde to mennesker med. Drenge, jeg vil ikke sige, hvem de er, eller hvad de er til mig. Men jeg måtte komme ind, men de måtte ikke komme ind. Mm. Dem bag os, som var italiener, måtte heller ikke komme ind. Og ved du hvad, skylden var deres tøj. Og jeg siger dig, jeg havde natbukser. Jeg havde faktisk sådan nogle her på, ikke? Natbukser på, så havde jeg taget dem her på, højhælet på. Og så fik jeg lov til at komme ind, og jeg ja, hvis jeg lige siger så folk derude, jeg sidder ikke i natbukser, jeg sidder i sweats. Ja, men det er fordi sweats, men det er fordi jeg sover i dem. Nej, men det er fordi jeg sover i ja, dem. Ja, jeg sidder med natbukser bare sådan noget, girl. Hvorfor så du siger, at jeg har natbukser på? Men altså ærligt undskyld, men det er fordi jeg sover i sweats. Nu, jeg sover ikke i silke. Wow, wow, rigtig iraner. Rigtig iraner. Jeg har lært, okay, jeg vil ikke acceptere diskrimination. Hver gang jeg ser den, så peger jeg på den. Mm. Den skal bare ud. Mm. Ligegyldigt om det er hygge, racisme eller hvad det er, og vi har det hyggeligt, så fuck jeres hygge, jeg skal nok tage den. Så din politiske agenda, det handler om ligestilling, diskrimination, Mangfoldighed. Og så styrke erhvervslivet. Mm. Fordi vi ligger nummer 71. På nummer 71. plads i Danmark. Og det synes jeg simpelthen er så ringe, når vi er Danmarks hovedstad. Altså jeg har meget store ambitioner for Danmark. Mm. Jeg vil gerne være, at vi er foregangsland på alt. Men vi mangler international arbejdskraft. Der er ikke nogen, der gider at komme her. Vi har brug for, at flere og flere driver virksomhed her i København. Der er ikke nogen, der gider at komme. Fordi vilkårene er simpelthen for elendige. Mm. Huslejepriserne i øvrigt for at leje erhvervslokaler er vanvittigt høje. Samarbejdet er umuligt med, nu var jeg ude at besøge nogle virksomheder her i torsdags. Det er umuligt. Og man hører tit politikere sige, men virksomheder, de vil ikke omstille til grøn, og det er hårdt, og bla bla bla. Men virksomhederne er klar. Der er bare ikke nogen plan. Mm. Kommunen har ikke en skid plan. De har ikke nogen plan. Det er løgn og latin, og administrativt er det for lange sagsbehandlingstider. Det skal effektiviseres, og det tilgængeligheden. Når en virksomhed møder udfordring i Vejle, så ringer de til Børge, og så siger de, hej Børge, jeg har udfordring. Jamen, kom lige ind klokken 1, så fikser vi det. Så fikser de det fandme. Mm. Men her skal du igennem et helt års proces. Det er der altså ikke nogen virksomheder efter krisen, der har tid til. Mm. Så jeg drømmer om, at vi har sådan et mangfoldigt internationalt samarbejde i Europa, i verden. Drømmer om, at vi mennesker kan få lov til at eje vores egen by. Mm. At der ikke er nogen, der skal stoppe en, fordi at man har brun hud. Jeg drømmer om, at flere mænd tager barsel i København, så vores kvinder kan komme frem. Det er sådan lidt mere et hvidt privilegie, ikke? Mm. Men lidt mere frihed til individet. Mm. Det er faktisk det, der vil definere det. Og jeg kommer ikke til at love guld og grønne skove, fordi det her, det er mine visioner, og jeg håber bare, at jeg kan være en stemme til det. Mm. Men jeg vil aldrig nogensinde love, jeg vil love, at jeg aldrig nogensinde, hvis jeg kommer ind, og heller ikke, hvis jeg ikke kommer ind i øvrigt,
at jeg vil vende den anden kind til. Hvad gør du, hvis du ikke kommer ind? Jamen, så fortsætter jeg jo bare det, som jeg altid har gjort. Jeg peger på bullshit. Laver du noget ved siden af politik? Jeg arbejder som governmental affairs. Det er et arbejde som konsulent. Mm. Og så studerer jeg statskundskab fuldtid. Hvad vil du have sagt til en teenage, 12-årig Gino? Hvad vil dit budskab være til en 12-årig Gino? Lad være med at være så følsom. Men samtidig, så er det det, der har drevet mig. Er du så meget følsom? Meget. Altså, jeg kan slet ikke holde uretfærdighed ud. Mm. Jeg fanger den med det samme. Jeg tager fat i den. Jeg kan slet ikke holde det ud. Jeg bliver så trist, og jeg bliver så... Det rammer mig, fordi jeg ser min lillebrors ansigt i det. Prøv at tænke, hvis det var min lillebror. Puh, det vil jeg slet ikke. Jeg kan slet ikke uretfærdighed. Så jeg er meget, meget følsom. Men jeg vil have sagt, prøv at lade være med at bruge din følelse så meget. Det vil jeg have sagt til hende. Ja. Men jeg er meget stolt af hende. Mm. Jeg er meget, meget stolt af hende. Er du gal, jeg kunne have været ind som sexarbejder eller heroinmisbruger? Alt det, jeg har været igennem, jeg er så stolt af hende. Mm. Det vil være dit... Dit råd til den unge dig. Ja. Hvad for noget musik hører du? Jeg hører meget forskelligt. Det er persisk, kurdisk, tyrkisk, amerikansk. Men hører du ikke Tupac eller Biggie? Jo, er du sindssyg? Tupac, ja. 100%. Hvor mange har du, der arbejder sammen med dig? Vi er 30, ikke? Mm. Er der 30, der sidder på din? Ja, men det er forskelligt. Så er der nogle af dem, der kun kan nogle gange. Og så er der nogen, der er hoppet fra, og fordi det er eksamen. Så kommer de tilbage på et tidspunkt. Så er der nogen, der har haft en vanvittig god idé. Men altså, hvis jeg holder en fest, så regner jeg med 30-40 stykker, dukker op. Okay. Og hvor mange stemmer skal du have? Jeg skal have 1000 i hvert fald. 1000 stemmer? Ja. Det er rimelig mange. Ja. Drikker du? Ja. Bare ikke øl. What? Jeg er drinks-typen. Jeg er rigtig... Skinny bitch eller tequila? Tequila. Det skal du altid stille. Tequila. Tequila? Cola eller Pepsi? Pepsi Max. Fuck, vent lige. Fanta Exotic. Wow. Mener du det? Wow. Det er total 90'er, jo. Ja, det er virkelig Fanta Exotic. Hvor finder man den nede i Grønland? Det gør eller? Man i Netto. De har spiced den op. Nu er det med kiwi og raspberry. Det er sexet. Føtex eller Netto? Netto. Føtex. Jeg vil ellers også gå i Netto. Netto, vi har kun Netto der, hvor jeg bor. Nej, men Føtex, fordi du kan få alt der. Ja, men ved du hvad, det vil jeg give dig ret i. Føtex kan jeg også nogle ting, men Netto, de Netto, har også bare... Ja, du ved sådan, når du kommer derned, din mælk, den koster, hvad den koster. Du ved, du vil ind, ud, hurtigt. Bum, bum, bum. Er I klar? Ja. Hvorfor er den her beskidt? Ja, hendes kamera er meget ude. Lige rundt om blokken.